Videofremlæggelse om sæbe. Lader i det. Hvad er sæbe? Sæbe er salte, som dannes ved en kemisk reaktion mellem en fedtsyre og en base. Hvilke stoffer indgår i sæbe? Man kan fremstille en simpel håndsæbe af svinefedt og natriumhydroxid. Sæbe er en salte, som dannes ved en kemisk reaktion mellem en fedtsyre og en base. Hvordan er den kemiske reaktion mellem de forskellige stoffer, som sæben er dannet af? Alle fedtsyrer indeholder en syregruppe, COOH. En fedtsyre og en base bliver til sæbe plus vand. F.eks. palmitinsyre og natriumhydroxid bliver til natriumpalmitat, altså sæbe plus vand. Hvordan virker sæbe? Sæbeionen har en fedtelskende ende og en vandelskende ende. Den fedtelskende ende sætter sig fast på f.eks. snavs eller fedtlag, som der trækkes fra hinanden. Derefter dannes fedtpartikler, som frastøder hinanden og hænger fast i vand. Derefter er det nemmest at skylle snavs eller fedtpartiklerne væk med vand. Hvad er hårdt og blødt vand? Hårdt vand er vand med meget kalk i. Blødt vand er det modsatte, vand med lidt kalk i. Hvordan virker hårdt vand på sæbe? Når vi kommer sæbe i hårdt vand, dannes der uopløselige partikler. Sæbeionerne forbinder sig med calciumionerne og danner det tungt opløselige salt, kalksæbe. Hvor har vi hårdt vand i Danmark? Vi har mest hårdt vand i den østlige del af Danmark, altså der hvor vi bor.